I 1999, der var jeg så alvorligt syg, at jeg gennemgik et terminalforløb i to måneder. Og i de to måneder, hvor ingen troede, jeg ville overleve, der lavede jeg en aftale med mig selv, at når nu jeg overlevede, selvom jeg ikke engang selv var sikker, men så ville jeg ændre mit liv drastisk. Så ville jeg virkelig gøre sådan, at jeg ikke bare lod mig nøjes med det næstbedste. Og det ændrede alt, fordi som du kan se, så er jeg overlevet, jeg har fået mange gode år siden da, men det har også været en kamp for mig, for at komme ud og finde ud af, eller komme ind faktisk, og finde ud af, hvem er jeg egentlig inde i, og også komme ud igen i samfundet, som jeg troede, at jeg ikke kunne være en del af mere. Så det gav en stor rejse for mig, specielt i den alternative verden, hvor jeg begyndte at visualisere, der er nogle forskellige andre videoer omkring, du kan kigge på, men jeg begyndte også at meditere, og jeg begyndte hele tiden at prøve at finde ud af at få skabt en balance inde i mig. Så begyndte jeg stille og roligt at arbejde på, hvordan jeg kunne gøre det for at få en smertelindring, når nu jeg ikke kunne gøre det rent medicinsk. Og derefter var det bare step for step, jeg begyndte at lade at gå igen og så videre. Og det har eller givet mig så stor en udvikling, at jeg har delt det lidt op i nogle forskellige emner, som du i øvrigt kan få. Det kan du se rundt omkring på mine andre sider, eller på den her faktisk. Øhm, og jeg begyndte også at komme ud og holde foredrag om min, hele min vej. Også faktisk i den alternative vej, hvor jeg var på helsemæsse øh, nogle gange og, og holde foredrag omkring, øh, hvordan jeg har brugt den alternative verden. Alt det her siger jeg egentlig bare, fordi hvis der var noget, der stod aller, aller tydeligst for mig dengang, så var det, hold nu op, hvor spiller vi bare meget tid. Og derfor tænker jeg også lidt, hold nu op, jeg håber ikke, du spiller din tid. Jeg tænker lidt, at der er rigtig mange, der først, når de i det aller yderste egentlig, kommer i gang med at tænke på, hvad det er, de kun ønsker sig aller, aller mest. Ikke bare det næstbedste, men virkelig sådan eller lidt dybt, hvis nu alle drømme kunne få frit spil. Hvad ønsker du dig så? Og det kunne jeg faktisk rigtig godt tænke mig, at du skulle prøve at reflektere lidt over. Skriv det ned og prøv at arbejde lidt hen imod nogle faste mål, fordi du er faktisk lige så meget værd, som vi alle andre er. Så du har også fortjent det allerbedste i dit liv. I dit liv. Det, det handler om, først og fremmest, det er, at jeg gerne vil give dig nogle redskaber til, at du kan få balance. For jeg tror på, at når du begynder at få et overblik over dit liv, og begynder sådan at få lidt, nogle faste rammer omkring nogle forskellige ting, der eventuelt stresser dig eller presser dig, så begynder du også at kunne bygge ovenpå i dit liv med nogle af de ting, som er vigtige for dig. Derfor, min gave til dig, lige her nedenunder. Det var helt bare det, jeg vil sige. Skynd dig ud og få det aller, aller top bedste ud af lige præcis dit liv.